Så er vi kommet til del 2 af den her lille serie af film på, hvordan man kan bruge Fusion 360 til at tegne for eksempel en lille plastikkasse, jeg bruger her på mit værksted til at have forskellige ting i. Vi fik den tegnet i går med et eller andet tilfældigt mål, selvom jeg nu lige synes, at det var den bredde og den højde, den skulle have. Men vi skulle gerne lave det, så at det var nemt at ændre den til lige præcis den størrelse, du står og mangler. Når du står og mangler en kasse, så er der ingen grund til at tegne den forfra, men ved hjælp af få parametre kan man få kassen til at tegne sig selv om til den størrelse, man gerne vil have. Vi er nu tilbage ved kassen, som vi forlod den i går, da vi startede eller sluttede på del 1, kan man sige. Og nu tænker jeg, at vi skal prøve at lave den en lille smule smartere, så der ikke er grund til, at vi skal tegne den forfra, hver gang vi har brug for sådan en lille kasse. Der er flere måder at gøre det på. Vi kunne selvfølgelig gå tilbage til vores skitse, som vi startede ud med. Og så skal vi ændre de her to parametre for at få kassen i en størrelse. Så kunne vi bagefter gå ind i ekstruderingen og sige, jamen, hvor høj skulle kassen være. Men så skulle vi, betyder det samtidig, at vi skal gå ind i parametret, eller vores fillet her, definere. I går sagde vi 5 mm. Vi havde vores chamfer hernede i bunden. Den var de 3 mm. Og vi havde vores shell-kommando, som gjorde, at vægttykkelsen var 1 mm. Der er faktisk en måde at gøre det her en del smartere på. Og det er her, hvor parametrisk modellering ligesom viser, hvorfor det hedder parametrisk modellering. Man kan starte med en form, og ved hjælp af parametre kan man få tegningen til at tegne sig om, så at sige. Lad os prøve at se på det. Oppe i menuen under Modify har jeg en, der hedder FX. Hvis I ikke har den fremme, kan I gå herned. Change Parameters. Tryk på de tre små prikker. Og så sige Pin to Toolbar. Så har jeg den liggende heroppe. Så får man sådan en lille fin menu herfra. Der er ligesom tre forskellige faner. Der er favorites, kommer vi tilbage til. Der er user parameter, det vi skal se på. Og så er der modelparameter. Og modelparameter, det er egentlig alle de parametre, som ligger i skitsen allerede. I kan se, at der er bredden og dybden på kassen. Og under extrude, jamen der ligger der højden på kassen. Under fillet er der den fillet, som kassen fik, chamfer og shell. Men hvis vi nu lavede et parameter, som hed kasse bredde, der er ingen større grund til, at jeg skriver tingene med stort og laver underscore, anden end det er den måde, jeg har lært det på, og jeg synes, det giver os overblik over, når man får mange parametre, hvad det egentlig hører til. Så jeg laver en parameter, der hedder kassebredde, den er i millimeter, og vi siger for sjov skyld, at den er 30. Så laver vi en parameter mere, som hedder kasse, dybde. Nu skal jeg lave det rigtigt. Og den kan vi kalde 50 mm. Vi laver en, som hedder kassehøjde. Vi kan lave en, der hedder kasse, hjørne, radius. Den kan vi kalde 5 mm. Og den sidste, kasse chamfer, kalder vi 3 mm. Og jeg sagde godt nok den sidste før. Vi laver lige den allersidste, som hedder kassetykkelse. Og kalder den 2 mm. Så har vi fået en masse parametre frem. De gør egentlig ikke noget nu, men det er det, vi skal have den til. Vi trykker OK. Går helt tilbage til vores første skitse. Og så siger vi, dobbeltklikker på parametret, og så begynder jeg at skrive kasse. Og så vælger jeg kassedybde.
Det kan også være kassebredt alt efter, hvordan man kan være det til at vælge. Trykker Enter. Og nu kommer der et FX, og FX betyder, at det er en udregnet værdi. Heroppe kan I se, der står bare 30, og det er fordi, det er ligesom den direkte, fordi man har tastet ind. Hvis jeg dobbeltklikker på den, så kan man se, at det er kassedybden, den har taget. Så skriver vi kasse fredag. Så siger finish sketch. Går vi videre. Og vores højde, den ændrer vi her til kasse højde. Hvis min computer ellers vil. Så har vi vores fillet her. Den kalder vi kassehjørne radius. Vi går ned på vores chamfer. Og vælger parametret kasse chamfer. Og sidst, men ikke mindst, så kalder vi den her kasse tykkelse. Der skete egentlig ikke så meget udover, at kasse tykkelsen eller væggene på kassen ændrede sig, fordi at den sprang en del i forhold til, hvordan den så ud før. Men det, der nu er smart, det er, at vi kan kalde vores panel frem igen her. Og hvis nu siger, at den skal være 50 gange 50, så bliver den det. Hvis vi synes, at hjørneradiusen den skal være større, så bliver den det. Hvis kassechamferen nede i bunden skal være større, så bliver den det. Og skal den være helt tynd, så ændrer man bare parametrene her. Så alt sammen uden at skal ind i hver enkelt menupunkt for at ændre parametre, så har vi parametrene her. Det tænker jeg, det var video nummer 2. I den tredje video så tænker jeg på, at vi skal begynde at lave udregninger i kassen. Det vil sige, hvis du nu, ligesom i det eksempel jeg viste dig, skal have en masse plastikkasser eller små kasser til at passe ned i en skuffe, jamen så kan vi jo bare sige til det. Programmet, hvor mange kasser ønsker jeg i bredden, hvor mange kasser ønsker jeg i dybden, og så vil den selv tegne den størrelse, der passer. Men det tænker jeg, det gemmer jo til video 3. Tak for i dag.